I udkanten af Bogense bor den 54-årige Kai Rune Fransen. Til daglig går han under navnet Elefant-Kai. Ja, jeg må lige over efter mine patroner. Elefant-Kai er førtidspensionist på grund af et liv med stoffer og alkohol. Sol over Bogense. Så er jeg saftsulten klar til det. Ja, der var den jo. De er ikke stenige, der fandt hende, noget som helst. Nej, ikke nu. Hej, hej. Elefant-Kai har livet igennem været sin egen hårdeste modstander. Og sutterne. På den ene side vil han gerne slippe alkoholen. Men på den anden side er det også øllerne, der giver lyst til hver ny dag. Udover det. Elefant-Kai startede allerede med hash som 13-årig, og inden teenagealderen var slut, begyndte livet som stiknarkoman i et miljø, hvor kun de barske overlever. Der har jeg jo brugt min krop alt for meget jo. I de gamle gode dage, der var jeg jo sådan set også sprøjtenarkoman. Og det var ikke sjovt. Årene, de er jo blevet ødelagt. I fingre og sådan noget. Og mine tæer også. De er jo fandme også ødelagt af det. Det var det sidste, jeg havde tilbage at bruge. Men jeg er så en af de heldige, der kom ud af det her. På sin vis. Og har fået et rigtig godt liv. Det kunne jeg ikke have været her i dag. Hvis ikke jeg har haft både viljen og så også familien. Kai er i dag det, man kalder statsnarkoman. To daglige metadonpiller fra kommunen hjælper ham i den rigtige retning. Dem tager jeg ud af tidsklokken. Ja, det er en 7-8 stykker om året. Fordi der er noget med nogle endorfiner. Hvis du har taget alt for meget morfin og sådan noget at hæve i, så mister du noget inde i din krop. Det bliver så erstattet af metadon. Udover alkoholen og metadonpillerne, har holdepunktet i Kais liv altid været musikken. Jamen, det er jo frihed. Luften. Det er simpelthen luften. Og det lever jo det hele. Jamen, det er jo det der med den ro, jeg får med mig selv, og tankerne og sådan. En form for meditation. Det er da ligesom, jeg vil da tro folk, der går i kirke. Når de kommer ud fra kirken. Sådan har jeg, når jeg kommer herud fra. Livet er en mågengave. Sjælen er et pilgrims ko. Der står krokus i min have. Der står øller på mit bord. Under himlen hænger lærken som et fjert bevinget frø. For en lærke tænker hverken på at kæmpe eller dø. Og det var vist en smutter. Uden for undskyld halvstand. Men mine fingre de fryser. Det er jo simpelthen min forse. Det er nummer et. Det er min familie. Alle satte mig til sige. Altid inviteret. Altid. Det er sådan nogle ting, der godt kan føre igennem tankerne her, når man ser herude i Guds fri natur. Det er lækkert. Åh, ja. Nu er der renset ud i hovedet og så videre, så kan man sgu komme hjem og få nye tanker. Så. Der har vi den. Så vil du ud jo. Selvom de står og laver mad. Det kunne jeg forestille mig. Jeg har aldrig været der. Mig kan. Jeg ikke kan. Det er mig, ikke? Juhu! Prøv at fugle, det er en peberfugle. Og så er de store bryster. Au! Jeg faldt bare ned ad trapperne. Det giver mig jo de her drømme jo. Man kan sgu da godt blive gammel med ynde. Elefant-Kai har altid gang i mange sjove ting. I øjeblikket er han ved at bygge en tømmerflåde til eget brug. Jeg skal jo have den i bækken, hvor den lige skal døbes jo. Det bliver sgu spændende.
flamingo, jeg lige har savet til. En fjer fra en gammel stol. Men det her, det synes jeg, det ser meget snilt ud. Det må ikke koste en krone. Hold op, hvor er det en smuk dag med sol over tagene. Fly, det skal den sgu nok, men det er bare det, om den kan bære mig. Fly, min ven. For sat. Nej. Jeg nåede det ikke. Den streg sgu af. Jamen, jeg mistede snoren. Ej. Der stak en skræk på mig. Den vil godt dernede af. Kan du komme her? Så bliver det jo fandme til min lysegrønne ø. Here I come. Du skal lige have sået noget græs her, du. Her med, min lille ven. Døber jeg dig, min lille lysegrønne ø, og bærer mig dog flot igennem. Idéerne er sgu gode nok, men om holder de. Det er jo mandag aften, og det er jo, den er jo heldig i huset. Der skal den ene under og spille. Bankobørge. Det er en vintersport. Jeg er ikke så god til at rende rundt på ski, når der ikke er sne. Jo. Der er banko. Jeg skal da også lige have slukket lys. Banko er ren hjernegymnastik for elefantkaj, men hukommelsen driller, så han sidder alene inde i stuen, imens vennerne er placeret ude i køkkenet. Jo, det er nok sådan, hvis der er en, der spørger om et eller andet, og jeg kommer til at sige og tænke over det, så glemmer jeg sgu alt om mine egne brikker. Bankospillet foregår over walkie-talkie. Skal vi ikke lige give en tommeltot? Man skal så nogenlunde have hjernen med sig, det siger det jo nok ikke her. Så længe jeg kan pumpe min cykel, så går det vel nok. Var det ikke? Som ja. Sidste nummer. Han været to gange? Ja. Okay, men så er det nogle problemer. Om det var så fint, for han var så stolt af, han skulle ud til sin datter og holde juleaften, så vandt han en anden. Og så tog jeg det med op, og jeg skulle huske mit vasketøj også lige fra. Så glemte jeg jo anden og vinen i vasketøjet. Anden, jeg var ligesom ikke til at spise det, og jeg fandt den igen. Og tøjet, det skulle vaskes om. Fugen den flyer, havet det glyer, himlen den er blå. Det kan jeg sgu godt forstå. Nu må jeg have tøjet på. Ud og få noget luft i lungen, det er ligesom om det klarer hovedet også. Det ene med det andet, det giver sådan en perspektiv på dagen. Jeg skal sgu da også lige have middagen med. Kultur. Jo. Det går. Nej, det er jo en dejlig tur. Det er det nye bonus. Lad os håbe, det er folk, der forstår at bo sammen. Det vil den ikke. Men har vi jo fiskehytterne. Det er sgu de bonuser, jeg kender fra den gang, jeg kommer til. Det her er mit liv under grund. Der er faktisk ikke så langt meget kortere end du tror. Med udsigt over havnen. Jamen det er jo lige nok det her, jeg fik navnet Elefantkaj. Fordi vi kom med så mange herned. Og så var der åbenbart fem, der hed Kaj. Og de andre, de havde øgenavn. Jeg fik jo så Elefantkaj, fordi jeg drak elefantøl. Bogens er i dag omdrejningspunktet i Kajs liv. Men der var en gang. Da Kaj kom til verden, var hans mor for ung til at tage sig af ham. Derfor tilbragte han store dele af sin barndom hos sin mormor. Jeg blev jo født et eller andet sted over i Aarhus. Og det første, jeg sådan siger, remember, det er, at jeg bor hos min mormor. Det var sådan set omdrejningspunktet også i mit liv. Det er så smukt at tænke på, men man mister dem jo efterhånden. Så må man jo bare selv være så. Jeg giver ikke at stå og blive gal over et eller andet, som overhovedet ikke kan betale sig at stå og skinne sig. Kajs barndom hos sin mor og mormor var en lykkelig tid. Men som ung kom han ud i et stigende stofmisbrug, og han endte som kriminel bag tremmer i Nyborg Statsfængsel. Og der må jeg så sidde og bruge hele min teenager-tid, hvor alle mine venner og bekendte stiftede familie. Så jeg blev stensikker med mig selv, da jeg havde været over tre gange. Hold du okay? Så kunne det være nok.
Efter 6 år ind og ud af spjældet, lykkedes det Kai at komme ud på den anden side. Odense, du er skubbe. En god gamle havn. Kai fik hurtigt arbejde, og ønsket om familie gik i opfyldelse. Han mødte Gitte, og sammen fik de datteren Glenny. Jeg ligner da en, der du er ved at falde. Selvom lykken mellem Gitte og Kai kun varede til Glenny blev et par år gammel, er de i dag stadig bedste venner. Datteren har været midtpunktet for dem begge, og for Kais vedkommende er hun uden tvivl det, der gør hverdagen lidt lysere. Hun er simpelthen en perle i mit liv. Jamen, det er jo en af grundene til, der har holdt mig fuldstændig i gang. På gyngende grund. Men hun har også fundet ud af hele livet. Det var nede i... Og hans pip, det er rigtigt. Han det var på dit tidspunkt. Det var dernede, hvor du drak den elefantøl. Det var nede i, ja, i Horslev. Altså, tidspunkter skal man ikke sige til mig. Nej. Det kommer altid for sent. Der ligger Lille Fransen, sgu. Se ikke alt det, der er sket i mellemtiden. Alt det, der røgnet ind i computeren. Det, at han har haft sådan et hårdt liv, det gør da, at han ser positivt på hver dag, han får i dag. Altså, yeah. at han godt er klar over, at han har fået en chance. Ja, yeah, det har han. Ser du, det er jo fandme nemme lykke, du. Vinter trætte til jer. Det er dem, der skal bære hele pisset. Selvom han er en original særling, eller hvad man nu kalder ham, så er det jo hyggeligt at være sammen med ham. Ja. Uden familie, det går det ej. Vind i hilsen, elefantkaj. De bærer mig oppe, de smider i deres sind. De lukker mig altid. Historien om elefantkaj er en fortælling om en mand, der resten af sine dage vil bære rundt på en dæmon, der hver dag skal holdes nede. Med hans gode humør, musikken, øllerne og kærligheden til hans familie. Du kan nok se, at man har jo alt at leve for. Ja, ja. Hej! Ej, far. Åh, goddag, madam. Goddag. Det var dengang din mor og jeg blev knøjt. Ja, yeah, ja. Yeah. Det var en fuldskæg, det. Hun rendte rundt der med ble på og bare en trøje på, og det var sommer. Jeg gik og lavede terrasse ude i haven. Og så har jeg lige åbnet en elefant og sat den ind i vindueskarmen. Og så gik jeg og lavede det der ud og målet ud. Så, hvad fanden, der bliver så stille. Hvor bliver Glenny af? Så skulle jeg have noget af min øl. Så var der skudt noget. Og det kunne jeg ikke forstå, for jeg havde lige åbnet den, mente jeg. Bøv, sagde det så. Og så lå hun og knaldt brændert ud over sofaen, den lille satan. Hun har lige skummet min øl. Der var ikke noget bedre, han lige skulle smage fars øl, men den dag, der blev det da vist for mig. Jo. Det var vist mere at smage. Hun vil ikke så en god middagssøvn. Han skal bare have sin luft. Jeg ved ikke, hvor mange gange i mit liv, jeg har hørt. Jeg skal lige have noget luft. Jamen ej, hvor var det været lækkert. Jamen det har det da. Oh. Ja. Vi ses. Det er vildt. Nu vil jeg prøve den helt store tur. Rafting igennem bybækken. Nu vil jeg sgu prøve at se, om den kan. Hvad den har lovet mig. Jeg føler mig ikke helt sikker på den jo. Og det er pisse koldt at ryge i vand. Den lille havfru. Jamen, det er jo ude på vand. Og så kan man sgu da ikke have det bedre. På min lysegrønne ø. Vil jeg leve og dø? Så, nu bliver det sgu spændende. Nej, det kommer jeg ikke ud over. Nej, jeg hænger fast. Ja, hvis du tror, det er blot en fantasi, så kan du godt tro om for det. Nu har jeg sgu vendt turen i af bækken. Og en lille verden der, for dig blomst. Jeg kan godt se Stillehavet. Den går nok ikke. Men altså bare turen hen igennem, man. Det var da bedre at være i Tivoli. Morning. Hvad laver han dog? Ja.